så fik vi ham unboxet endelig. Derfor må I stadigvæk gerne skrive nogle trade-offer også i kommentarsporet. Hvorfor skal du altid være barsa? Har du også appetit på livet? Og sne. Nu er den her. Sneen. What? Og de har sådan en rimelig dårlig farhumor. Farhumor, nu er han også sådan en gammel mand. Hvad er det her for noget? Nu gør han det igen. Jeg tager lige min ske. Det vil jeg faktisk gerne lave en separeret storytime om. Og derfor bliver jeg aldrig splay-materiale. Om jeg vil stemme på ham. Aldrig stemme på den der lille, pæne bøssedreng. Og jeg er den eneste lige nu, der mener, at her hvor vi har frosset billedet, ligner Fie Larsen en, der kan se ud i fremtiden. Vi kalder os Bandana Boys, fordi vi griller ligesom barbecue. For min dotto den siger brup brup. Op på klubben danser kang kang. Min gønge hest den siger vip vip. Så er daddy hjemme. Hej Siri, hvad dag er det i dag? I dag er det onsdag den 21. november 2018. Nå nej, det er jo... Sokkerne, når først jeg har ramt min zone, ligner lidt en autonom autoklon i det skam version. Hey! jeg tror sgu lige Tivoli var åben. Men det er også bedre end Danmark, er det? Jeg har købt en plastikduk. Hun er altid smuk. Lille labralarv i min candy shop. Det er bare mig, eller der er virkelig varmt derinde. Hold fedt. Det er jo moralsk forkasteligt i og med, at de er døde. Det er de godt af. Jeg kan ikke have det. Min næbs bliver slatne. Så... Der vil nogen, der træder til, at det er bedre. 200.000 subscriptions på min YouTube-kanal. Så må bære i skæret af. Så må bære i skæret af. Skæret af. Skæret af. Nej, den løb tør for strøm. Søren. Vi må gøre det en anden nu. Desværre. Tak fordi I kiggede med. Nej, jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Den kan også godt køre på ledningen, så det gør vi bare. Vi slår ledningen til, og så barberer jeg det af. Med mindre jeg når at hænge mig i ledningen først. Jokes on you! Jeg har synes en klump i maven. Det her er en virkelig, virkelig dårlig idé. Er I klar, hvor langt det tager at vokse ud igen? Altså, det vokser slet ikke lige så hurtigt som røvskægger. Hvad med, at vi bare tager håret i stedet for? Kunne det ikke være... Se, det er meget bedre. Det tror jeg, er det ikke det? Okay, vi skal nok gøre det. Jeg overvejer alle mine superkræfter, alle min karisma, min swag, den sidder i skægget. Og det vil lige have, jeg skal tage. Den her barbermaskine, det er mit kryptonit. Fuck jer alle sammen. There we go! Tak for... Ej, helt seriøst, det kan jeg ikke, det her. Jeg har angst, det kan jeg ikke. Kender I det, når den er så stor, man bliver nødt til at two-hand den? Det tror jeg, bliver nødt til at gøre nu, for ellers jeg kan simpelthen ikke få den hen til mit ansigt. Min krop strider imod. Det er sådan et eller andet fuldstændig ubevidst instinkt, der ligger inde i mig. Fuck ja! Yeah. Altså, hvad fanden er det her? Nu ser det ud som om, at covid-19 lige har fået en landingsbane, det lige kan lande på, inden det lige vælger at kravle ind i munden og dræbe mig. Mega fedt. Vi er bakken bare der, though, bro. Well, hello there. I'm your local town rapist. Fuck ja, så sygt grim. De kalder mig jo The Goat, så hvorfor ikke have et goatee og gå hele vejen, når jeg okay, jeg har meget Johnny hår i munden. Oh my god, der er så meget hår her. Altså, jeg kunne fandme donere adskillige parrykker. Kommer den store? Jeg kommer den store? No! Og det viser sig, at jeg åbenbart har en hage. Eller et par stykker af dem. Jeg prøver at tjekke noget juicy underlæb der. Har jeg fået noget filler i? Altså, en lille smule sus? No! Okay, nu er der virkelig no way back. Hvad er det her for en klo? Det er lækkert lige med sådan et par bollehåndtag her. I like. Måske jeg kunne lade dem blive. Okay, rocker lige overskæret her. Please step out of the vehicle and show license and registration, please. Volkswagen! I ser her. That's some pubes, man. Hej, jeg er det mest likede billede på Instagram. Ja, det er politiet. Ja, jeg vil gerne anmelde min kæreste for at være pædofil, åbenbart. What the fuck? Er det kæber? Jeg troede, jeg var født uden. Jamen shit, jeg fryser. Hvordan kan I gøre det? Altså seriøst, jeg bliver nødt til lige at... meget bedre. Jeg tror, det er for sent. Yep, jeg har feber. Jeg spurgte faktisk Boris, hvor det var mest præcis at tage den hen. Han sagde altid i røven. Også hvis man er rask. Jeg tror til gengæld, jeg kan gå igennem byen nu, uden at blive genkendt. Det kunne måske også være fedt nok at prøve. Det her, det var kraftedeme med en dårlig idé. Ej, så slemt er det måske heller ikke alligevel, er det det?